Okay, nu står jeg lidt andet sted, og her prikker jeg. Og jeg har sådan lige med dem mærke det sammen, fordi de har sådan en klister sådan kraftspring. Altså sådan et, og jeg står på hænder sådan noget brug. Det hedder kraft. Yes. Det er bare noget makeup. Ej, jeg ved ikke, om jeg har plads til det. Ej, oh my god. Ej, jeg ved altså ikke, om jeg har plads. Jeg prøver. Ej, fuck. Jeg bliver sådan lidt nervøs. Nu har jeg plads. Jeg har lige min fod op på min seng, fordi jeg er lidt bange for, at jeg ikke har plads. Ja, det var så kraft. Og det er jeg så også dårlig til. Så jeg trykkede nyt her. Araber, den er nem. Den kan jeg godt. Araber, den tror jeg godt, jeg kan have. Det må jeg godt kunne. Og jeg har min fod op på sengen, så jeg kan ramme noget. Og det er sikkert min lampe. Lortespring, altså. Okay, jeg prøver lige forfra. Hvor er det et godt spring. Okay, jeg kan synes, det kan et godt spring. Jeg er bange for, at jeg rammer et eller andet. Lad os lige den her. Så den står der, og så, jeg ved ikke, hvor godt I kan se mig nu. Ja, nu vil jeg lige prøve at lave et godt araberspring. Fordi faktisk er rigtig dårlige. Kan jeg seriøst ikke, jeg er mega bange for at ramme et eller andet. Sådan der. Nu lavede jeg ikke godt araberspring. Det er fordi, jeg kan så meget pladsen på mit værelse. Okay, jeg har en ny her. Jeg ønsker, hvis der er lidt mere lys over på den her side. Det er fordi, jeg har mine spotlights til. Hvad? Det var første gang i et år, og så levede de godt slut. What the fuck is crazy? Okay, det var vist ikke noget med noget gymnastik at gøre den der. Så vi bare ny. Kraft og tilbage. Der bruger jeg sådan lige min seng, fordi det kan jeg ikke sådan, hvor jeg ikke. Jeg skal lave kraftspring. Og så tilbage. Så der bruger jeg også min seng til hjælp. Eller bytte. Sådan der. Jeg tror jeg godt, I kan se. Ej. Jo, det kan jeg godt. Yes. Nu prøver jeg at gøre det. Okay. Ja. Det kunne jeg så godt. Okay. Så har jeg... Okay. Jeg kan bare se det her, hvad der står. Stå på hænder. Ej, okay, come on. Bare stå på hænder. Men... Okay, nu er der 3 tilbage. Og nu. Okay, jeg flækkede lige noget med et papir. Gå i brug. Nemo. Okay. Ej, oh my god. Jeg ved ikke, om jeg kan længere. Jeg prøver. Ej, jeg tør ikke. Oh my god, jeg prikker mig selv i øjet. Jeg ved det ikke. Okay, jeg har en til tilbage, og så den her værmemiljø. Okay, den er nem. Og hvis det er, så lægger jeg den altså hernede. Så det er derfor, jeg hele tiden lægger hånden op med nogen. Så håber jeg, at der kan en værmemiljø, uden jeg går i panik. Ej, fuck. Ej, fuck, jeg ramte min seng. Okay, den sidste. Nej, fuck er det. Det her, det er ligesom sådan, når man pakker julegaver op. Bare meget mere slemt og farligt. Flik. Så lige det, jeg ikke kan, får jeg til sidst.
Okay, jeg får altså lige hjælp af min seng, ellers kan jeg sgu ikke engang finde noget af det her shit. Hvordan fuck skal jeg så gøre? Nej, jo. Jeg skal lige hjælp af min seng. Eller sådan lidt. For. Det var mega fucking mærkeligt, for den skal stadig hjælpe af en fucking seng. Ej, okay. Jeg kan ikke se det særlig godt. Men jeg kan ikke se jorden. Nå, må bare kunne se det sådan der. Og det er mega irriterende, jeg blå nervøs. Ja, så har jeg gjort det. Og jeg var lidt bange, fordi jeg havde ikke kaldt mig op plads. Så jeg kan se det i min roomtour. Hvis I har set den. Hvis I ikke har... Den er ikke linket ned på beskrivelsen. Men det skal I bare gå ind på min kanal, og så kommer der en, der hedder roomtour. Så ja. Hvad er den, jeg tænkte på? Nå jo. Hvis I godt vil have en toer af dem her med lidt vildere spring, så sig endelig til. Det kommer nok til at tage lidt tid, fordi at jeg skal sådan lige blive bedre. Jeg har en, jeg godt kunne have taget. Jeg har faktisk 2. Jeg kunne tage koldbøtte forlæns og koldbøtte baglæns. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Ja. Hvis I godt vil have en toer, så like den her video. Husk at abonnere. Og skriv meget gerne ned i kommentarfeltet, om I godt vil have en toer derinde. Det ikke skal komme en toer. Ja. Jeg håber, vi kan lide den her video, og yes. Jeg synes selv, at lyset det blev lidt bedre. Fuck, jeg tager mine øjne. Fordi jeg har fået 2 nye spotlights lys, så nu har jeg 5 lys inde på mit værelse. Så jeg føler også lidt varmt, fordi der er mega meget lys på mig. Jeg har... Okay, nu slukker jeg den lige, fordi ellers... Den her. Og jeg har den her. Det er de 2 nye. Så har jeg fucking min lampe der. Og de der lys der. Så jeg håber, jeg synes, der er kommet lidt bedre lys her. Fordi at jeg har virkelig sådan stjålet dem her fra min storebror. Så det er sådan lidt... Jeg håber bare, det er godt, fordi at... Det håber jeg bare, det er. Ja, fuck, det er varme. Men ja, jeg håber virkelig, at I nyder den her video. Og hvis I gør mig meget, så like, husk at kommentere og abonnere.